Ja, nu optager han. Ligner den nu? Jo. Kan du se en? Ja. Blinker de begge to nu? Også den. Okay. Nu sker der noget, ja. Gok. Gør det. Mormor må se Louis' fine øjne. Der var de jo. Det må få læst Louis af her. Ja. Nej, nu ligger I der. Tager du en knap nu, Louis? Nå. Hvor er den? Hvor er min knap? Hvor er min knap, Louis? Trykker du på knappen? Det er fjernbetjeningen. Skal morfar finde port? Der er en port hernede. Der er en port. Så finder jeg også en fjernbetjening. Hvorfor fik du egentlig i går, eller? Mormor har sin i lommen. Nu skal du se, mormor har sin fjernbetjening her i lommen. Den, så, det var den, mormor fik af Louis. Nu har mormor også en. Nu går den ned. Nu lukker du den op. Så lukker jeg den ned. Ja. Det var godt. Så har vi også været på lang stroppetur. Nu tror jeg, vi går hjem af. Nu kommer mormor sin knap ned i lommen. Du vil også sin knap i lommen. Nej. Så, mormor så tage din knap i.